propper vi noget ammunition ned i kanonen. Og så sørger vi for, at den kommer helt ned i bund. Ui, sådan. Og så hiver du i den der snor. Se, der er et håndtag, du skal rime langt tilbage, og så hiver du i den. Jeg tror ikke, det er ramt. Og hiv. Sådan. Jeg tror godt, vi kan få det til at gå endnu længere, tror du ikke? Jo. Gør vi det igen. Kom. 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 Vend den ned. Godt, det var flot. Jeg tager en kanonkugle. Kan du se, der er sådan en lille rør inde i den? Ja, den skal ned i. En lille rør? Nej. En tøj. Godt, og så skal du bare få dem ned, indtil du rammer den sorte mærke. Sådan der. Du er klar. Så prøver jeg noget nok. Og så prøver du at trække endnu hårdere ind den her gang, ikke? Lad os gå. Wow, shit, man. Hjemme kuglerne? Nå, nej, det er vandt. Vandt nok. Jeg synes, han tog så målrettet. Ellers løber